Velkommen til Hestequizzen. At spille det er meget simpelt. Du har 10 spørgsmål, 3 forslag og 10 sekunder til at besvare. Nu er det tid til at teste din viden om hesteverdenen. Hvad hedder klosteret, som racen bor omkring? Hvem kom den gamle skik, der bragte racen til bjergene, fra? Hvor mange flokke af heste findes der stadig i dag? Hvilken hest stammer racen formentlig fra? I hvilket år opstod tørken, der forårsagede racens tilbagegang? Over hvilken landsby bor løbet? Hvad er dens gennemsnitlige vægt? Hvornår blev racen forladt i bjergene? Hvilken hest er racen relateret til? Hvilken af disse tre pelsfarver bæres oftest af racen? Hvilket resultat fik du? Efterlad det gerne i en kommentar. Vil du forbedre dig? Gå til WebEquitation-kanalen, hvor du finder alle svarene i meget informative videoer.